来买这个上七万张的。上半年有还有不少上中，利用这个来 become 新的这样什么的。Jeg vil gerne byde velkommen til Udenrigsministeriets arrangement, som jeg har lovet, at vi åbner og giver en kort indledning. Først og fremmest velkommen til ambassadør Peter Taksøe Jensen, der er Danmarks ambassadør i Indien. Taksøe Jensen er tidligere ambassadør for Danmark i USA og har i den forbindelse har haft meget med Grønland at gøre. Med så har han blandt andet den arktiske ambassadør Erik Velstrup Lorentzen, der har været i den kapacitet igennem de sidste fire år snart. Han forlader os her til sommer og erstattes af en ny, som vil blive præsenteret til den tid. Vi takker for den interesse og fremmøde, der er til arrangementet, og vil også benytte lejligheden til at byde velkommen til en af Tsamdøds udenrigs- og sikkerhedspolitiske udvalg, som er her, og alle de interesserede, som er kommet. Det er blandt Bjørn Bay, som jeg kan genkende blandt mange, og velkommen til jer alle sammen også. Som bekendt så skal Peter Taksøe Jensen blandt andet arbejde på at udarbejde en udrulning om Danmarks fremtidige udenrigspolitik. Og vi har i den forbindelse haft et kort møde om status for udrulningsarbejde. Og jeg ved, at delegationen vil være her endnu og i Sisimiut frem til onsdag. Afsætte møder, blandt andet med Inatsisartuts udenrigs- og sikkerhedspolitiske udvalg senere på dagen også. Og så går turen her fra nu til Sisimiut. Uden at komme for meget ind på arrangementet, så vil jeg give ordet til Peter Taksøe og bede ham hjertelig velkommen, men først vil Erik Velstrup Lorentzen sige et par bevingede ord, inden vi går i gang. Velkommen. Tak for det, og tak for det, der er så mange, der er med frem. Og inden Peter nu fortæller, hvor vi skal hen fremadrettet, så vil jeg nævne kort, hvordan har vi arbejdet med det arktiske, og hvordan er det, vi arbejder med det arktiske helt kort, og også nævne et par helt konkrete eksempler, som er på, hvordan er det for nogle, hvad er det for løsning, vi kan nå, når vi gør det sammen. Men helt kort vil jeg nævne, at det som er en væsentlig baggrund for vores samarbejde i arktisk politik, det er det hedder den arktiske strategi, som er noget, vi har sammen formuleret i 2011, som er en strategi, der er undertegnet af Grønland og af Danmark og af Færøerne, og som er en helt overordnet strategi for det arktiske, om hvordan vi når nogle mål. Og hvad er det for nogle mål? Det er helt kort. Et fredeligt og sikkert arktisk, et bæredygtigt økonomisk udvikling, respekt for klima, miljø og natur, og så det tæt internationalt samarbejde. Det er de helt overordnede emner, vi stræber efter i den arktiske strategi. Der er vi nu halvvejs, og derfor ligger der i strategien, at, og det har vi aftalt allerede dengang, at man skal lave en midtvejsevaluering. Der er 74 helt konkrete delmål for at nå frem til de overordnede mål. Dem kigger vi på lige nu og ser, hvor langt er vi nået. Er der nogen, vi skal gøre mere ved, at udviklingen ændrer sig, og er der nogen, vi skal gøre mindre ved. Det er den proces, vi er i nu. Vi kigger på det sammen med vores kolleger fra Grønland, og når vi har gjort det på embedsmandsniveau, så når det politiske niveau til Vitus, og man vil drøfte, er det her godt nok i forhold til de mål, vi stræber efter. Det, som delt hviler i strategien på det sikkerhedspolitiske udenrigspolitiske, det er Ilulissaterklæringen blandt andet fra 2008. Den er vedtaget af de fem arktiske kyststater, kongeriget, Rusland, USA, Canada og Norge,
Og den går helt kort ud på, at man skal sikre de her mål ved fredeligt samarbejde. Og det er helt afgørende, og det har vist sig, at det godt kan lade sig gøre. Det er det, som har været grundlaget, og det er det, som også har været succes i, blandt andet det, som gør, at vi har kunnet være så succesrige sammen på spørgsmål om potentialsom. Men nu skal vi mere koncentrere os om, hvor Peter vil tænke lidt fremad, hvad gør vi mere. Men jeg vil gerne nævne nogle helt konkrete, som bare er meget nye eksempler på, hvordan vi kan lykkes og samarbejde, når vi gør det på den måde, at vi fælles definerer, hvor det er, vi skal hen i tiden. Og et konkret eksempel, jeg vil give, som bare var her fra weekenden, der havde vi statsministeren i Washington til et stort møde om hvordan man bekæmper at man spreder af på forkert måde. Der blev der nævnt, at den aftale, som man har indgået mellem Danmark og Grønland om uranaftalen, det kompleks var man meget, meget, meget tilfreds med fra det internationale atomagentur, fordi at de ting, man havde i forhold til at sælge til tredje lande og tracking af atomvåben, de fuldstændig levede op til de internationale standarder. Det grund til at nævne det, det er, at det vil ikke i den aftale tage stilling til, om man skal have det, eller om man ikke skal have det. Men det vi kan sammen, når vi gør det på den måde, det er at definere nogle rammer, som vi har stor respekt for internationalt, og som gør, at Grønland, hvis man vælger at gøre det, kan udvinde uran på den bedst mulige måde, men rammerne er skabt i et samarbejde, og at det så er helt op til Grønland selv at vurdere. Bare for at give et eksempel til her for nylig, hvor der er stor anerkendelse af det resultat, vi har nået sammen. Et andet, som nu kører hen over april måned, arktisk højsøfiskeri. Sidste år i sommer i juli blev der indgået en aftale om arktisk højsøfiskeri, også mellem de fem kyststater, og der er vi nu ved at åbne op for Kina, Japan og andre, som vi forhandler med her i april måned, men også et resultat af, hvordan vi kunne blive enige om det. Og så vil jeg sige, når vi taler om arktisk politik, så bruger vi betegnelsen kongeriget Danmark. Og det gør vi, fordi i arktisk politik, der er en helt klar forståelse om, at vi bruger det begreb, så inkluderer det både Grønland og Danmark. Et to andre korte eksempler. Kystvagtsaftalen blev også vedgået sidste sommer, og endelig så vil jeg også nævne samarbejde om kontinentalsokkel, som sidste jul er en meget stor succes i forhold til at gøre krav på de ting, vi nu mener, der er berettiget efter en lang periode med internationalt samarbejde. Og jeg vil sige, før jeg fik det her job, der var ambassadør i Canada, det er en meget god forudsætning for at varetage det her job, skulle jeg sige. Canada har den næst største nabo i Grønland, og der var man også i stand til at forhandle en aftale om grænsedragning i tæt samarbejde mellem Grønland og Danmark. Helt overordnet meget af de her samarbejde, det primære organ, som vi forhandler med internationalt Arktisk Råd, det er en helt centrale internationale organ for vores samarbejde, og vi har et meget, meget, meget tæt samarbejde, når vi forhandler om Arktisk Råd. Vi forbereder mange af møderne ved videokonferencer sammen med grønlandske kolleger, ved fælles møder, og vi har en koordineret position, når vi når frem til møderne. Så gav sig svenskerne sidste gang sagde, at de kunne høre, hvordan vi gjorde, fordi vi altid havde en klar holdning til mange af punkterne. Det kræver en stor forståelse blandt hinanden, men det lykkedes alligevel. Og så vil jeg sige, inden for den ramme, der er ingen modsætning mellem, at man har selvstyreloven, og man har det internationale samarbejde. I præamblen til selvstyreloven er der jo netop et element om, at man skal samarbejde, selvom man er fuld respekt for selvstyreloven og de kompetencer, som man har for Grønland. Så derfor kan man sige, at vi kan sagtens samarbejde om de her ting internationalt. Så helt kort, det er der, hvor vi er nu. Bort for at give et eksempel, vi starter ikke på scratch, så vi kigger frem med, at Peter vil give et bud på det, så tak for samarbejdet også herfra. Det er vi kommet til nu.
tak til Vitus for indledningen, og også tak for et godt møde. Jeg er rigtig glad for at komme herop til Grønland også for at høre grønlandske synspunkter på, hvad der kunne være vigtigt at få med i udredningen. Så det har været en rigtig god proces at mødes med Vitus, men også med Kai tidligere. Jeg forestiller mig, at jeg skulle sige lidt om den opgave, jeg fik den 15. september sidste år af regeringen. Hvad vi gerne vil opnå med det, men også lidt om, hvordan vi har grebet an, og så zoome lidt ind på det arktiske til sidst. Jeg tror, jeg helst vil have det sådan, at jeg prøver at tale, indtil jeg bliver for jetlagget, og så vil det være bedre, hvis vi har sådan en interaktiv session, hvor I stiller nogle spørgsmål, og jeg prøver at svare på dem, hvis jeg kan. Fordi hvis jeg står og taler en time, så kommer jeg til at mumle ud her, så derfor vil jeg forestå den vej frem. Som sagt, regeringen bestemte mig den 15. september sidste år om at stå i spidsen for et udredningsarbejde, der sådan set helt bredt skal vedrøre Danmarks eksterne relationer fremadrettet. Det drejer sig om at komme med et bud på en stærkere koordinering og samtænkning af kongerigets udenrigs- og sikkerhedspolitik, forsvarspolitik, handelspolitik, eksportfremme samt udviklingspolitik. Så den ikke ser eller læser, vi ser rigeste meget, det er faktisk europapolitikken, som jeg sådan set er meget glad for ikke at komme med her, fordi så kan man bruge hele rapporten på det. Og det, som vi blev bedt om her at afdække, hvad er det egentlig for nogle strategiske interesser, som vi skal varetage, og så komme med et samlet strategisk bud på de kerneopgaver og prioriteter, som man kan trække frem til kongeriget. Regeringen har i det kommissorium, som vi har fået, peget på nogle udviklingstræk, bedt os om at træde et skridt tilbage og se på, hvad er det for nogle megatrends, vi ser i et 10-15-årigt perspektiv. Og det vil jeg sige en lille smule om, men ikke gå så meget ind i. Og så se på, hvad gør vi så med det, med de værktøjskasser, vi har. Så sådan lidt populært sagt, så skal vi træde et skridt tilbage og se på, hvor skal vi have verden så hen, og hvordan skal vi så med de tre redskabskasser, som vi har til rådighed her, hvordan kan vi så bedst placere kongeriget i den udvikling, som vi ser. De tre værktøjskasser, det er udenrigstjenesten, som den ene, det andet er udviklingspolitikken, og det tredje er forsvaret. Og jeg tror, det har jeg også hørt statsministeren sige til en frokost, det var til, jeg tror, det er en relativt bunden opgave, at budskabet er ikke at komme tilbage og sige, at den eneste måde, vi kan håndtere verden på, det er ved at sende flere penge til alle de her forskellige værktøjskasser. Udenrigstjenesten har gennemgået en tilpasning, som betyder, at vi er omkring 25% lavere ressourcer, end vi var i 2000 nu. Og hvis man kigger frem med de spor, der er lagt ud med den finanslov, der vedtoges fra 2016, så skal der yderligere være besparelser på omkring 10%. Det stiller i sig selv krav om, at man fokuserer og prioriterer den indsats, vi har. Regeringen har også sammen med støttepartier besluttet sig for, at den anden værktøjskasse, udviklingsbistanden, den skal være 0,71% af BNI. Den bliver sænket noget fra den tidligere regerings ambitionsniveau, som var ca. 0,84%. Men det er stadigvæk sådan, hvis man tænker over det, at Danmark vil bevare placeringen som et af de kun 5 lande i verden, der giver 0,7% af BNI til udviklingsbistand. Og så er der den tredje værktøjskasse, forsvaret, som har gennemgået også en tilpasning efter den kolde krigs afslutning. Ved den kolde krigs afslutning, der var brugt vi ca. 2,1% af bruttonationalproduktet på vores sikkerhed og forsvar. Nu er vi nede på at bruge ca. 1,15% af bruttonationalproduktet på forsvaret. Og der er det sådan, at det er nok det eneste sted, hvor jeg ikke helt vil lytte til statsministeren, fordi der er nogle udviklingstendenser, som tilsiger, at man måske overvejer at bruge nogle flere penge på vores sikkerhed, end vi gjorde det til nu. Det skal jeg komme tilbage til om lidt. Hvordan har vi så grebet den her opgave an? Jeg er heldigvis ikke ene om det, så ville det være en ret umulig opgave at nå at gøre alle de her ting, og så nå den frist, som er om mindre end en måned for at aflevere en samlet rapport med
et bud på en stærk koordinering og samtænkning af vores politikker og komme frem med, hvad for nogle kerneopgaver og politikker skal vi kigge på. Så derfor har jeg haft et sekretariat, eller har et sekretariat på tre mand, som arbejder fuldtid på udredningen. Der er en fra Udenrigsministeriet og to fra Forsvaret, en fra Forsvarsministeriet og en fra Forsvarets Efterretningstjeneste, som har været med til at drive hele den her proces frem, som har lavet en stor del af skolearbejdet, men også planlagt, hvordan vi skulle få gravet alle de oplysninger ud, som var nødvendige. Udover det, så har vi haft, hvad vi kalder en skrivegruppe, en sammensætning omkring 10 mennesker, 5 i Udenrigsministeriet og 5 i Forsvarsministeriet. Det er souschefer eller kontorchefer for de centrale kontorer, som har en særlig betydning for de emneområder, som vi laver udredning på. Souschefen i udviklingspolitisk kontor, souschefen i vores sikkerhedspolitisk kontor, souschefen i folkevalgskontoret, souschefen i vores handelskontor osv. har været med til det her. Så har jeg også synes, det var rart, hvis man kunne lytte til nogle af kollegerne, så vi har haft sådan en summegruppe af ambassadører, som har mødtes på videolink, hvor vi har lagt nogle af de her, når vi har fået tilbagemeldinger fra en kreds af cirka 12 ambassadører, som beskæftiger sig med alle de forskellige facetter af vores politik, som er emneområdet for det her. Og endelig så har, og det fremgår også af kommissoriet, så har vi haft nedsat en følgegruppe med forskere og med folk fra erhvervsorganisationerne, som vi har mødtes med 4 gange, som vi har kunnet spille bold op af og lægge idéer ud til, og det har været en meget, meget nyttig proces. Derudover så har jeg også været ude at rejse. Det er min sidste rejse, det glæder mig lidt, fordi udover at være udredet, så er jeg også, som Victor sagde, ambassadør i Indien, så jeg har passet 2 jobs, plus at jeg har rejst rundt. Jeg tror, så skal jeg prøve at huske, så er det i Holland, fordi de i Holland er i gang med at lave tilsvarende udredning. Jeg har været både i NATO-siden af Bruxelles og EU-siden af Bruxelles. Jeg har været i London, fordi de lige har lavet en tilsvarende udredning i USA, både i Washington og i New York, og FN, i Genève og i Berlin og i Beijing. Og nu er jeg så her i nu som sidste stint, inden vi kommer ud af for at afslutte vores arbejde. Det fremgår af kommissoriet, som vi kan se heroppe, at man skal skabe grundlaget for en udfokusering og prioritering af Danmark i internationale arrangement. Det, som er meningen, er, at det dels kommer jeg med en embedsmandsrapport, så skal der være en politiske drøftelse om, hvad gør vi så med udenrigspolitikken, forsvarspolitikken, og sikkerhedspolitikken og udviklingspolitikken. Det er også meningen, at det skal være en del af grundlaget for en ny udviklingspolitisk strategi, som udenrigsministeren er gået i gang med allerede. Han er i gang med at holde folkemøder rundt omkring landet for at få indhentet den folkelige opfattelse af, hvad skal vi bruge vores udviklingsbistand til fremadrettet. Og endelig så er det sådan, at det forsvarsforlig, som vi er i nu, det udløber i 2017, og der skal være et nyt 5-årigt forlig, som strækker sig fra 1. januar 18 og frem. Og den her udredning skal også være en del af grundlaget for de beslutninger. Og endelig så sikrer vi en sammenhæng med det arbejde, der foregår i Forsvarsministeriet om en stor arktisk analyse, som vi regner med bliver offentliggjort i midten af maj måned. Og der, som Erik også nævnede, en sammenhæng med kongerigets arktiske strategi, som vi selvfølgelig bør lægge op. Hvad er det så gerne, vi gerne vil opnå? Som I kan høre, så er det sådan, at når man tænker over, hvad det er for et ressourcepres, der er på, så synes jeg, der er behov for at skabe et, hvad vi kalder et bæredygtigt prioriteringsredskab for, hvad er det, vi skal lave, og hvad skal vi ikke lave. Jeg har været i udenrigstjenesten, når jeg startede som student med i siden 1980, så jeg har været der rigtig mange år, og der har været rigtig mange eksercitser, hvor vi nu skulle prioritere og fokusere. Og der har været lige så mange gange, hvor det ikke har været særlig bæredygtigt, fordi der har været en eller anden udvikling eller noget andet, som har betydet, at noget, vi havde nedprioriteret og bortprioriteret, pludselig var opprioriteret igen. Og det
det har skabt en situation, hvis jeg nu skal sige det sådan lidt populært, hvor vi har en rugbrødsmad, der er blevet større. Vi har fået mindre smør, så det er blevet smurt tyndere og tyndere ud på brødet. Vi er snart der, hvor man kan diskutere, om man måde kan smage smør. Så derfor er der behov for, at måske at skære det der rugbrød til, så vi igen kan komme til at smage smør. Så kunne jeg godt tænke mig, at vi fik en bedre kobling mellem, hvad er egentlig vores Danmarks eller Kongerigets nationale interesser, og så det, vi går og laver med de forskellige redskaber, vi har. En del af opgaven har også været at kigge på tidligere udredninger og forsvarskommissioner og udenrigskommissioner og kigge på, hvad er det egentlig for nogle retninger, der er blevet sat i dem, og hvilken betydning har det haft for udviklingen af udenrigstjenesten, udviklingen af forsvaret og sådan noget. Og det har vi kigget tilbage på, og en ting, der har været ret overraskende for mig, har været, at der aldrig rigtig nogensinde i de der forskellige dokumenter, der er lavet, er lavet sådan en analyse af, hvad er det egentlig for nogle interesser, vi skal varetage med de instrumenter, vi har i udenrigstjenesten, eller de instrumenter, der findes i forsvaret. Der er nogle sporadiske tilgange til det, men der er ikke sådan et forsøg på ligesom at identificere, hvad er egentlig de danske interesser, som vi skal varetage. Og det prøver vi på i vores udredning at bruge det som et omdrejningspunkt for at kunne prioritere og fokusere bedre end tidligere. Og sådan at opstille en behovspyramide, hvor man oppe i toppen har noget, vi kalder vitale interesser. Det er sådan noget som, at kongeriget overlever, at der ikke bliver over, at der er russere eller andre. Der er også andre vitale interesser, så er der nogle meget vigtige interesser. Vi prøver at opstille ligesom, hvad er det for nogle interesser, der er. Nede under det, så er der en masse, som vi laver nu, som jeg kalder nice to do. Noget af det skal vi måske blive ved med at lave, men vi skal være klar over, at det laver vi ikke ligesom varetagelsen af en dansk interesse. Det laver vi for at understøtte varetagelsen af en dansk interesse. Og hvis man kunne blive skarpere på det, så kunne det godt være et godt udgangspunkt for at sikre, at mange af de ting, som vi bruger ressourcer på i de forskellige værktøjskasser, jeg har talt om, at det bliver mere fokuseret, hvordan vi gør det. Mit yndlingseksempel er, og det tror jeg, min forgænger bliver lidt sur på mig, men min forgænger, som ambassadør i Indien, han rejste 18 gange til Maldiverne, fordi der var et præsidentkup i Maldiverne. Og det var sådan til sidst, at man i EU-sammenhæng spurgte, hvad den særlige danske interesse var i demokratiet i Maldiverne. Så sådan en, for dem, der ikke ved, det er nogle øer, der ligger ude i det indiske ocean. Der er ikke ret mange mennesker, de er ved at forsvinde under havets overflade på klimaforandringen. Og det er sådan også faktisk lidt svært at identificere sådan en dansk national interesse i at sikre demokratiet i Maldiverne. Selvfølgelig vil vi gerne gøre det overalt i verden, men hvorfor lige det her? Og det tror jeg, man kunne trække tilbage til nogle personlige relationer mellem nogle politikere og i Danmark og nogle politikere på Maldiverne i forbindelse med COP15, som gjorde, at det pludselig blev en stor politisk sag at sikre demokratiet i Maldiverne. Det synes jeg er et godt eksempel på, at vi bruger nogle ressourcer på noget, som måske ikke flugter særlig godt med, hvordan vi skal varetage danske interesser. Det er selvfølgelig i danske interesser, at der er demokrati der, men vi kunne måske have gjort det mere effektivt gennem eller andet. Et andet godt eksempel, det er, at altså udover at vi skal identificere vores interesser, skal vi også tænke over, hvordan forfølger vi de her interesser? Er vi i en situation, hvor vi står alene, og ikke nogen andre har tænkt os at hjælpe os med de her interesser? Der er et godt eksempel her fra den her del af verden. Når vi på et tidspunkt skal sætte os ned ved et forhandlingsbord for at afgøre, hvor grænsen går mellem formodentlig Rusland og Kongeriget eller Grønland Danmark, og om Nordpolen er grønlandsk og dansk, eller om det er russisk, så er der ikke andre ved bordet end Rusland og Danmark. Så der sidder vi helt alene i varetagelsen af den interesse. Så det er selvfølgelig noget, som vi så, efter min opfattelse, min anbefaling, skal prioritere for at sikre, at vi kan varetage den. Der kommer ikke nogen amerikanere eller EU eller andre, der inviterer det. Det står vi alene med.
Vi har også en interesse i, at der bliver fred mellem Israel og Palæstina, men det er der heldigvis også mange andre, der har mere indflydelse på udviklingen, der har end vi. Så derfor skal vi måske lade være med at bruge så mange kræfter på at forsøge at skabe fred mellem Palæstina og Israel og overlede det til dem, som har en virkelig mulighed for at bringe den sag i en bedre vilje. Noget af det, som slår en, og nu har jeg jo siddet ikke med ved bordet, men i hvert fald set, hvad der foregik ved nogle af de borgere, som er beslutningsprocesserne i forbindelse med udformningen af dansk udenrigs- og sikkerhedspolitik. Tak skal du have. Og noget af det, der slår en nogle gange, og jeg har selv været skyldig, det er, at beslutninger bliver ofte truffet relativt snævert i regeringssamfundet. Det er ofte sådan, at beslutninger på det forsvars- og sikkerhedspolitiske område, det bliver forberedt i sådan en snæver konsultation mellem kun to ministerier. Forsvarsministeriet og Udenrigsministeriet, så bliver det lagt op til beslutning. Og det fører til, at det er nogle meget gode beslutninger, men det er ikke altid sådan strategisk samtænkt. Det vil sige, at der er nogle mange ting, som kunne have været med i beslutningsprocessen, som ikke kommer der, fordi dem, der har forstand på de dele, ikke er med i beslutningsprocessen. Så noget af det, jeg godt kunne tænke mig, at vi også fik tænkt over, om vi kunne gøre det bedre, det var at sikre nogle beslutningsprocesser, hvor alle interessenter, der har noget at byde på i forbindelse med en sag eller andet, at de er kommet med ved bordet og er med til at påvirke beslutningen. Jeg var selv, da jeg sad som ambassadør i USA, inden jeg kom til Etiopien, med til at presse på for, at vi skulle være blandt de første, der kunne være med i den koalition, som skulle bekæmpe ISIL. Amerikanerne startede en militær aktion i sidste år, tror jeg det var. Og jeg pressede på for, at vi skulle skynde os at få en folketingsbeslutning, så vi kunne få F-16 fly sendt afsted, og vi sendte også nogle trænere afsted. Men sådan en bagspejl var bare indrømme, det kunne måske have været smart, hvis vi havde tænkt et bredere dansk initiativ sammen, hvor vi også havde tænkt på stabiliseringsindsatser. Hvad gør vi i de områder i Irak, der bliver befriet fra ISIL? Hvordan sikrer vi, at det ikke ender i Ragnarok, men at der er nogen, der har tænkt over at skabe noget orden? Der er politi, der er humanitær bistand. Det fik vi ikke tænkt ind fra starten. Det kunne vi måske have gjort, og så kunne vi måske også have været med til at påvirke, at de andre, der var med, også tænkte på den slags ting. Så derfor kunne jeg godt tænke mig, at vi fik en bredere, mere strategisk samtænkning på et tidligere tidspunkt. Vi plejer at bryste os af fra Afghanistan erfaring og andre steder, at vi er gode til samtænkning. Det er vi også traditionelt, fordi vi er et lille land, hvor myndighederne og folk, der sidder i myndighederne, kender hinanden. Så vi er sådan set bedre samtænkt, at vi spiller bedre sammen på tværs af beslutningsprocesser end så mange andre lande. Men når man graver lidt ned i det, så er det sådan en meget urationel samtænkning, der foregår på landjorden, uden at det faktisk er samtænkt med, hvad der foregår i hovedstederne. I Afghanistan, der havde vi en vigtig militær operation, og ved siden af havde vi også besluttet os for at tænke bistand ind. Men der var ikke rigtig nogen, som forberedte sig, at der blev sendt ud, så at man ikke skulle starte fra scratch hver gang et hold skiftede. Og det gør de hver 6. måned. Så derfor kunne man have haft en meget mere bæredygtig samtænkning, hvis man havde gjort det i København, i stedet for at beslutte, at det skulle man kunne overlede det til at gøre det på den måde. Så nogle af de her ting, kan, tror jeg, man kunne forbedre og dermed få en langt større effekt ud af det. Som sagt, nu er jeg ikke engang klar over, hvad der kommer. Jeg har allerede snakket meget. Det er Poul, der har lavet de her slides. Det kan være, jeg har sagt det hele andet. Så har jeg sagt noget andet, som også har været ude i pressen, og det er, at hvis man kigger ud over landskabet, så er der nogle områder, hvor jeg synes, der er behov for, at vi opprioriterer vores indsats. Jeg skal komme tilbage til dem til sidst. Men et af dem er det arktiske område, hvor jeg synes, vi kunne bruge flere ressourcer på. Og styrke sammenhængskraften i rigsfællesskabet og sikre, at vi udnytter det forhold, at vi sammen er meget stærkere end hver for sig, men også prøver at tage endnu mere lederskab med hensyn til det behov for, hvad man kalder governance, der er i det arktiske område, en situation, hvor området åbner sig op, og der kommer mere civil aktivitet.
og hvor der derfor er behov for at sikre en fredelig, stabil udvikling til glæde for alle, hvor vi kan få økonomisk vækst. Det er det, der står om det arktiske i kommissoriet. Så det er ikke så meget, men det har vi faktisk tænkt os at udbygge i vores rapport. Og jeg har også, udover at have summegrupper med ambassadører og følgegrupper, så har vi også haft en arktisk kreds, hvor vi har haft møder med repræsentanter fra de grønlandske myndigheder. Færingerne har også været inviteret, og de har inviteret at deltage i møderne. Ser man lidt på Arktis, så må man bare sige, i forhold til alle mulige andre steder i verden, så er Danmark altså en stormagt, når det kommer Danmark sammen med Grønland i rigsfællesskabet, en stormagt, når det kommer til det arktiske. Vi har nogle helt særlige muligheder for indflydelse. Vi har også et helt særligt ansvar for at sikre en fredelig udvikling i det arktiske område. Og det spørgsmål, hvordan kan vi gøre det på en måde, som bliver bæredygtigt, det er noget af det, vi har talt om før mødet her. Og en anden ting, som man opdager, når man for eksempel sidder som ambassadør i Indien og også i Washington faktisk, at det arktiske område, det flytter sig op på den internationale dagsorden. Der er en langt større interesse nu for, hvad der foregår i Arktis, end der var for 5 år eller 10 år siden. Da jeg kom til Washington i 2010, der var det svært at overbevise nogen i Washington om, at USA faktisk også er en arktisk. Det har faktisk flyttet så meget. Det hjalp også lidt på det, at Hillary Clinton tog til det møde, som Danmark Grønland holdt her i Nuuk, som for første gang var på ministerniveau. Men en anden faktor var også, at amerikanerne har overtaget formandskabet for Arktisk Råd, og derfor er det flyttet op på lysstoppen. Men det er stadigvæk sådan, at man skal bruge nogle kræfter for at sikre, men andre steder i verden, der er vi faktisk også en interessant samtalepartner og aktør, fordi vi ved noget om Arktis under den forskning. Og vi har også et rigtig godt udgangspunkt i den arktiske strategi, som er lavet som en fælles platform, hvor de tre rigsdele sammen har lavet en strategi for, hvordan skal vi gå til det arktiske. Den, som jeg husker, gælder fra 2011 til 2020, og der skal være sådan en midtvejsrevision her i nu. Så den kunne vi jo godt tænke os at påvirke lidt med vores udredning, og det har vi så også tænkt os. Men jeg vil sige, udgangspunktet er, at det sådan set er en rigtig, rigtig god platform for vores tilgang til det arktiske, som vi ikke har tænkt os at foreslå, at man skulle rive stykker tværtimod. Vi skal se på, om der er nogle ting, der kan spises op. Hvis man kigger på det arktiske, så er der udover, at der er mere civil aktivitet, så vil man også se, at der er mere militær aktivitet i det arktiske område. Det kan man så sætte sig ned og tænke over, hvordan kan det være. Rusland, som er mere militær aktiv i det arktiske område, det er Danmark for eksempel også, og det er de andre arktiske kyststater helt naturligt også være. Fordi jo mere civil aktivitet, der kommer, jo flere civile militære opgaver for forsvaret og for forsvaret i de andre arktiske kyststater, der også er naturligt. Der vil også være et større behov for suverænitetshåndhævelse, når der er mere adgang til det arktiske område. Man kan sige, for 20 år siden, der var det en dybfryser, hvor der ikke var så stor interesse at bevæge sig rundt. Nu er der nogen, der bevæger sig rundt, og derfor er der også et større behov for alle de forskellige facetter af aktiviteter, som forsvaret bidrager. Der er også en anden udvikling, som vi tager med i vores udredning, som peger i retning af, at Rusland især øger sin militære tilstedeværelse i Arktis, bygger en række baser langs med Nordøstpassagen, opgraderer baser, som ikke allerede er bygget, og øger sin militære tilstedeværelse. Noget af det, tror jeg, er nemt, man kan forklare med et ønske om suverænitetshåndhævelse og kontrol med passagen. Noget andet handler, tror jeg, om
den strategiske balance mellem USA og Rusland, som helt naturligt kommer i centrum her i den her del af verden, hvor de to lande står op med hinanden, og hvor for eksempel strategiske atomudbrud og andre har en større betydning, end hvis de sejler rundt alle mulige andre steder i verden. Den del af det, den ser vi også en opbygning af fra begge sider. Det, som vi overvejer lidt, det er, om man skulle tænke over, er der behov for nye rammer for at sikre den fredelige udvikling, som har været i Arktis indtil nu, altid med et lavspændingsområde, hvor der har været fokus på at udnytte det potentiale, der er naturressourcer og økonomisk udvikling. Det kunne være, at det ville være nyttigt nu at tænke over, at man skulle skabe en ramme for at sikre, at der er transparens i, kan vi sige, den øde militære tilstedeværelse mellem de arktiske kyststater. Det kan ske inden for rammerne af Arktisk Råd. Det kunne også være, at det skulle være en anden ramme. I Arktisk Råds befagning af det, der står det eksplicit, at sikkerhedspolitik ikke er en del af det arktiske råds arbejde. Det kunne man så overveje, at man skulle lave op, eller skulle man etablere et andet forum, hvor man kunne sikre dialog og transparens om den udvikling, der er på det forsvarspolitiske område. Men der er mange andre ting. Der er spørgsmål om, hvordan kan vi sikre, at udenrigstjenesten også kan være med til at understøtte grønlandske interesser. Det er vi allerede i gang med at kigge på handelsaftaler. Det er jo sådan, at Grønland står uden for det europæiske samarbejde. De andre, når vi skal lave handelsaftaler, så skal vi ned til EU og overbevise dem om, at det er en god idé. Grønland har sin egen forretningsmulighed, og derfor kan vi hjælpe til med det. Så noget som international forskning. Jeg ved, der er forskning her i Grønland. De gode nordmænd har haft stor glæde af at opbygge en forskningsfacilitet og prøve at skabe et forskningscenter i Nord-Norge. Jeg synes, vi skulle bygge videre på det. Måske se, hvor der var endnu større muligheder her i Grønland også. Der er ikke nogen steder, man kommer tættere på klimaforandringerne end i den her del af verden. Så det kunne være, at man skulle kigge lidt mere på det, og derfor talte med Forskningsministeriet. Så noget som, hvordan kan vi også bruge det her til at være med til at skabe grundlag for økonomisk vækst og økonomisk udvikling, og nogle af de ting, som slår en, når man sidder med en udredning, det er, at vi skal sikre, at Grønland og det grønlandske samfund udvikler sig i takt med den udvikling, der er i verden. Som populært sagt, sidder i Indien og kan se, at det var ikke længe før den mindste landsby i Indien er koblet op på internettet. Så man ikke også sikre, at alle grønlandske landsbyer kan komme på internettet og få kommunikation og sådan noget. Hvordan gør vi det? Der må vi se på, om vi kan trække private investeringer ind, så vi kan bygge nogle platforme, der vil hjælpe med det. Og så ved profilering af kommet som arktisk aktør, der er noget af det, som kommer til at fremgå af udredningen, er, at Erik har været en rigtig dygtig arktisk gangster. Det kommer ikke til at stå. Men der er relativt få ressourcer i udenrigstjenesten, som beskæftiger sig med det her. Og jeg synes faktisk, at når vi nu tænker på, hvor stor betydning det har, hvor stor mulighed vi har for gennemslagskraft, at vi skulle se at få flyttet nogle flere ressourcer over, så vi kan bruge kraft på at sikre, at der er sammenhæng i rigsfællesskabets tilgang til udvikling. Ind i Arktisk Råd og andre steder, men også bruge endnu mere kraft på at prøve at påvirke den udvikling, som er der i samarbejde med Grønland. Jeg ved ikke om det her, det var lidt sluttet. Jeg vil bare sige, altså, hvis man kigger på verden, bare lige for, når vi har trådt lidt tilbage, så sådan helt overordnet populært sagt, så går det sådan set meget godt i verden. Der er færre fattige nu end nogensinde før. Der er økonomisk vækst, som bevæger sig flot fremad, ganske vist sænker det sig en lille smule. Der er handelsaktivitet, der indtil for nylig, indtil finanskrisen, var dobbelt så meget, som den
økonomiske vækst. Nu ligger det på et stigningstakt med den økonomiske vækst på 3-4%. Der er en situation, hvor det, kan man sige, det økonomiske centrum i verden bevæger sig fra vest mod øst i hastig fart. Det betyder, at vi skal indstille os på, at den økonomiske aktivitet i fremtiden kommer til at foregå mere og mere i Asien. Og hvis vi ikke passer på, så bliver det inter-Asian aktivitet, så derfor skal vi selvfølgelig tænke over, hvordan kan vi klokke ind i den udvikling på en måde, som er med til at sikre vækst og beskæftigelse i kongeriget. Så rundt omkring i verden, det går meget godt. FN vedtog sidste år tre store aftaler. For det første en aftale om fremtidig udviklingspolitik, en ny platform for udvikling med 17 verdensmål, som jeg synes, vi skal bruge som omdrejningspunkt for vores nye udviklingspolitik. Jeg bliver også enig i Paris om en klimaaftale. Det var så ikke en perfekt aftale, men det var i hvert fald en aftale, som for første gang fik alle stater til at forpligte sig til at håndtere klimaudfordringen. Og noget, man skal huske på i Paris, var, at som noget nyt, så var det jo ikke kun staterne, der var klar til at trække på den her harms. Man så på en helt ny måde, hvordan byer og private aktører var klar til at melde sig til banen og hjælpe til med den udfordring, som jeg tror er den største, vi står overfor. Så globalt går det sådan set meget godt. Nu kigger man så på Europa, så ser det lidt mere gloomy ud. Så starter med EU, så er samarbejdet knirker, og det har været udsat for to relativt voldsomme kriser. Først var der finanskrisen, hvor det var svært at håndtere udfordringen med de lande, som havde store underskud på deres statsfinanser, især Grækenland, men også Irland og Portugal og Spanien, fordi instrumenterne ikke var i værktøjskassen til at håndtere det. Lige oven i det, der kom så flygtninge- og migrationskrisen, som har udfordret EU på ny. Måde, som vi startede med at gribe dig på, hvis man skal være lidt kynisk, var at skubbe problemet over til naboen og se, om man ikke kunne få dem til at håndtere det, i stedet for at finde fælles europæiske løsninger. Og samtidig på grund af de her kriser, så ser man en stigning af nationalisme og populisme, som er med til at underminere det fundament, som EU står på. Og så lige til sidst, så har briterne valgt at tænke over, om de overhovedet gider at være med i det gode selskab længere. Så derfor er der desværre en ramme for den ramme, som Danmark har brugt til at håndtere sine økonomiske og politiske udfordringer i globalisering, den er under pres. Det skal vi selvfølgelig tænke over, hvordan kan vi sikre, at den fortsætter med at være under pres. Hvis man kigger på det og tænker over det, så har det jo været en hovedforudsætning for den økonomiske vækst, vi har haft i Danmark, og man har været i stand til at etablere det indre marked, den fri bevægelighed af forskellige ydelser, arbejdskraft og så videre, for at vi kunne være der og være velstandsmæssigt i dag. Så derfor har vi en kæmpe udfordring med det. Men det er også EU, vi bruger til at håndtere vores globale udfordringer. Danmark har jo særlig gennemslagskraft i forhold til Rusland og EU, men hvis vi kan gøre det sammen med EU og USA, så har vi en større mulighed for at påvirke Ruslands bevægelse. Og Rusland er det næste punkt på dagsordenen. Vi så, at Rusland, måske var det et undtagelse, der bekræftede reglen efter den kolde krig, som var et samarbejde med Rusland, samarbejde om økonomisk udvikling og stabilitet og fred i Europa. Det Rusland, det har forandret sig til det vindue for samarbejde, ser ud til at være lukket i de næste 10-15 år. Det startede måske allerede i 2007, tale i München i hvert fald af den russiske militæraktion i Georgien og Ukraine bevis på, at geopolitikken er tilbage på den europæiske dagsorden på et tidspunkt, hvor vi andre synes, at det var sådan noget, der hørte fortsat til. Det har skabt en ny situation, en ny sikkerhedspolitisk situation, hvor jeg tror, man skal tale om, at der er direkte trusler mod dansk territorium, men der er ingen tvivl om, at der er en trussel mod nogle af vores alliancepartnere, og derfor så er der nok behov for, at vi opgraderer vores indsats for også at
og at vi taler ind på den sikkerhedspolitik, der gør, at vi også kan være et selvstændigt land i Danmark fremover. Syd for Europa, der er det, der var det arabiske forår, det er blevet til noget helt andet. Der var et håb om demokrati og velstand og økonomisk udvikling. Det har ændret sig til en udsigt, hvor vi ser sammenbrudte eller skrøbelige stater og risiko for ustabilitet og konflikter i hele den region, så langt det øje rækker, som vi har kigget, det vil sige de næste 15 år. Det har selvfølgelig en stor betydning for Europas sikkerhed. Vi har set terrorangreb i København, i Paris, i Bruxelles. Vi ser store flygtningestrømme, som nævnt før, som presser på, fordi der er krig i vores nærområde. Vi ser risiko for, at andre stater i regionen falder ned i samme hul. Tænk nu, hvis I kunne ende som Syrien, hvad det ikke betyder flygtning for, hvordan det skal monteres. Så i den region er en udfordring, som vi bliver nødt til at tænke over, hvordan vi kan håndtere med vores instrumenter. Og det er jo skal nok især med forsvar, udenrigspolitik og udviklingspolitik, hvad vi skal overveje. Og kigger man over bakketoppen, så er der en anden udfordring, som vi har nævnt, som er migration. Europas befolkning vil falde med ca. 5 millioner mennesker i de næste 10-15 år. I samme periode så kommer der omkring 50 millioner mennesker ind på arbejdsmarkedet i de afrikanske lande, som skal have arbejde der, hvis de ikke skal søge andre steder hen. Så derfor er der et kæmpe udfordring, som bliver forstærket af klimaforandringer og andre ting, som skaber vandmangel og fødevaremangel i store dele af Afrika. Og hvis vi ikke tænker over, hvad vi gør med det, så er det, som vi ser fra Syrien, kun en forsmag på det, der venter os, og så er der en masse spændende fordeler. Jeg tror, jeg vil slutte af med at sige, at hvis man nu starter med at tænke over, som jeg også startede med, hvad er de danske nationale interesser i alt det her? Og så trak det frem til nogle forskellige indsatsområder, kerneopgaver, man kan have, så vil det nok pege i retning af sådan 5 kerneområder, som var vores nærområder, kan man sige, Arktis og Østersøområdet, der sidder der også en øget spænding i Østersøen, som vi bliver nødt til at tænke over. Det næste er EU-stabilitet og EU's nærområder. Det tredje er vores sikkerhed i forhold til Mellemøsten, migration osv. Og så er der nogle planer to sammen. En er EU og sikkerhed, og det andet er vores politik i forhold til det område, som er mellem Rusland og Europa. Og det sidste er, så er der Mellemøsten, og det sidste er så det forhold, at Danmark altid har nydt godt af en organiseret, liberal verden. Og det vil sige, at hvis vi skal være sikre på, at vi kan blive ved med at eksportere vores sømmersgrupper, så skal det helst være sådan, at der er en organiseret verden, forstå den måde, som der lå, hvor alle spiller efter samme regler. Så derfor har vi også en interesse i en stærk global orden, som vi skal medvirke til at håndtere. Jeg tror, jeg vil slutte her, fordi ellers så begynder jeg at mumle alt for meget, men jeg vil meget gerne svare på spørgsmålet. Spørgsmålet er, om vi skal tage en kort pause, og så... Ja. Vi vil tage 10 minutters pause, og så kan vi tage nogle spørgsmål. Jeg opererer på, jeg tror, 7,5 times tidsforskel. Jeg kom fra Delhi lørdag morgen, og så kom jeg lige hertil. Så derfor så tror jeg, at hvis vi skal holde noget vågen, så skal vi have nogle spørgsmål nu. Ellers så tror jeg, at det bliver lidt mumlende. Så vi vil meget gerne svare på spørgsmål, hvis der er nogen. Ja, jeg hedder Michael Hertzi, og jeg har 2 spørgsmål. Vi starter med en iagttagelse, jeg har gjort, fordi jeg sammen har fået sprogblomster på forskellige tider. Og det, jeg slog op i dag, det var fra Kerteminde-avis i 1960, der stod der russisk våge landet i Fyns blomsterby. Det interessante, det er jo, at man åbenbart havde observatører ude til at iagttage, hvad der foregik, og så havde man et væsentlighedskriterium, der gjorde, at det åbenbart skulle i avisen.
med det afsæt, så er der to spørgsmål, som jeg synes, man kan stille. Det er, du nævnte transparens. Ved vi nok om den aktivitet, der foregår i og omkring Grønlands territorium? Det var det ene. Og af hensyn ikke til at kalde mindebefolkningen, men til den grønlandske, hvilken rolle spiller inuit, den grønlandske befolkning, i den arktiske strategi? Jeg er glad for, at du træder det der med væsenhed frem. Det kunne være, at man skulle have det som sådan en overskrift, hver gang der er nogen, der skriver en artikel. I Europa tror jeg, at vi har et meget godt overblik over, hvad der foregår også. Altså russerne er jo sådan set ret interessante, fordi man kan tage fat i deres... De gør noget, de ikke har sagt, de vil gøre. Man kan læse deres militære doktriner og andre ting, og det, der står der, det er sådan set faktisk det, de gør. Og det gør de, man skal hele tiden huske på, og det gør de jo ud fra deres verdensbillede, som vi også kan blive bedre til at forstå, end vi har været indtil nu, for at få gjort, hvad vi kunne for at sikre, at udviklingen fortsætter med at være fredelig, i hvert fald i Østersøen. I Arktis, der tror jeg ikke, vi ved nok om, hvad vi foregår. Det er derfor, at vi gerne vil have en større mulighed for at kunne overvåge det område. Det er et kæmpe, kæmpe stort område, som man ikke bare kan klare med flypatruljering og skibe. Der er behov for moderne teknologi. Så derfor så er der ingen tvivl om, at noget af det, som jeg også har læst, at nu chef for Arktisk Kommando efterlyser, det er nogle bedre øjne til at se, hvad der foregår, og det synes jeg også, at der er behov for, at det vil være rart, hvis vi kan lave et samarbejde med andre, som ikke selv skal investere i det. Det tror jeg også, der er et arbejde i gang med. Så det første svar er, at nej, det ved vi ikke nok om. Det andet, det vil jeg overlade til Erik. Det står helt eksplicit i den arktiske strategi, at det skal være til gavn for de mennesker, der bor i Arktis. Det er den ene. Altså de fire underordnede nævnte, hvad skal komme ud af det helt ordnet? Det er det primære. For det andet, så står der faktisk også, at det skal være respekt for de arktiske folks rettigheder til udnyttelse af egne ressourcer og udvikling, og det er respekt for de arktiske folks oprindelige kultur, traditioner og levevis, som fremmer af rettigheder, af deres rettigheder. Så det er en helt eksplicit ting. Lige præcis det, du spørger om, at det er en helt eksplicit præmis i den arktiske strategi. Jeg hedder Marianne Løbe Thomsen. Jeg vil gerne spørge om, hvor meget vægt menneskerettigheder og oprindelige folks rettigheder, det er lidt i relation til det foregående spørgsmål. Jeg ved, at det står i den arktiske strategi, men er det også, kommer det også til at være i din rapport eller udredning? Det er jo et af de områder, hvor både Grønland og Danmark har haft stort udbytte globalt set i forhold til at være i, hvad skal man sige, i progressive og med i den eliten. Jeg er glad for, at du stillede det spørgsmål, fordi det får mig til at give mig mulighed for at forklare, at når jeg siger, at det vil være godt med en interessebaseret udenrigspolitik, så skal det ikke opfattes som en modsætning til en værdibaseret udenrigspolitik. Tværtimod, så mener jeg sådan set, at de interesser, vi skal forfølge, er baseret på de værdier, vi har. Så helt generelt, så er det jo ikke et spørgsmål om at lægge alle vores værdier til side. I vores rapport, der er der nogle ting, som vi har taget med, fordi de ikke rigtig passer ind, men er så vigtige, så jeg synes, de skal med. Et, der er et afsnit om, hvad vi kalder krisediplomati, der handler om alt det, vi gør for at hjælpe danskere i udlandet, alt det, vi laver med visumudstedelse og sådan noget, som er, kan man sige, noget af rugbrugsarbejde, som skal laves. Noget andet, som ikke er rugbrugsarbejde, det er et afsnit om menneskerettigheder, som også er med, og menneskerettigheder, kvinders rettigheder og oprindelige folks rettigheder. Jeg har gået i en god skole, fordi en af mine lærermestre, det har været Thy Lehmann, som har lært mig, hvad der er, der skal prioriteres på menneskerettighedsområdet. Og i forbindelse med det her udredningsarbejde, har jeg faktisk også haft et møde med pensionerede ambassadører, der passer han ind, og også et møde med
FN-forbundet venner af FN. Og i begge sammenhænge har 20 været der og rakt hånden op og sagt, husk nu, de har brændt med folk. Og derfor så er de med i vores udbredning. Ja, ikke kun derfor, men han har været med til at sikre det. Ja, Kai Kleist. Det er et spørgsmål om nogle erfaringer, jeg har haft i mit arbejde tidligere. Og det er med hensyn til forholdet mellem Danmark og Grønland. Og det er med hensyn til udenrigspolitikken, hvordan overledes kan Grønland komme med i hele den udenrigspolitiske udvikling. For det er jo en del af det, som åbenbart skal ligge i den strategi, der er her. Men i det daglige har det altid været vanskeligt for den grønlandske regering i det hele taget at komme med i hele beslutningsprocessen som sådan. Og når du siger, at der skal være mere transparens og måske samarbejdsmuligheder mellem forsvaret og civile heroppe, er det meget vigtigt, at den grønlandske regering måske også får mere, eller ikke blot regeringen, men hele embedslandet eventuelt også inddrages mere, havde jeg sagt, i det geduld, således at de også bliver mere erfaren inden for det område. Og så i øvrigt synes jeg da, som en lille gave til Grønland, kunne man måske putte den arktiske ambassadør her i Nuuk. Jeg ikke er glad for, at jeg skal til Italien nu, tror jeg. Han vil endnu hellere til Nuuk. Det er en aftale, det gør vi så. Tak, Kai, tak for det. Og det er jo sådan nogle ting, jeg gerne vil høre lidt mere om, fordi jeg synes faktisk, nu har jeg fulgt kan man sige, den udenrigspolitiske udvikling, hele spørgsmålet om folkeretten, og hvordan vi kunne udvikle under Per Stig Møller og andre en fælles interessevaretagelse. Jeg har også været med til at skubbe på for fuldmagtsloven og alle mulige ting, som har flyttet det. Så jeg synes, hvis man kigger på det i perspektiv, så synes jeg bare, at vi er kommet et godt stykke vej. Og derfor er det enormt spændende for mig at høre, hvor er det, der er yderligere muligheder for optimering. Og der vil jeg så sige på en måde, som tilgodeser det, du efterlyser om transparens, men ikke bliver en hemsko for muligheden for at føre udenrigspolitik, fordi den balance skal ligesom findes. Jeg synes, noget, som man kunne overveje, det er at komme længere ned ad den bane, der handler om udveksling af medarbejdere. Der har tidligere været tradition, at jeg kan se, at Inutex sidder for eksempel. Han har været i Udenrigsministeriet tidligere. Jeg har haft fornøjelsen af at invitere ham inden for dørene i Washington, og også har fået åbent en grønlandsk administration. Samarbejdet har været godt mellem den danske administration. Men Inutek var placeret i det kontor i Udenrigsministeriet, der havde med Grønland at gøre. Jeg synes måske, man hellere skulle sige, at det ikke nogen andre områder, hvor man fra Grønlands side har interesse i at følge med i udenrigspolitikken. Det kunne være på det handelspolitiske område eller andre områder, og på den måde sikre, at der også på der, hvor tingene bliver udviklet, at der er mulighed for at følge med i tingene. Det andet, det synes jeg, altså på det som regeringsniveau, der det er også noget, jeg hører andre steder fra. Der kan være muligheder eller rum for forbedringer. Jeg synes, man er kommet et ret langt stykke vej, og hvis man afvejer de forskellige hensyn, så tror jeg godt, man kan nå frem til en god løsning. For eksempel samarbejdet om hele Arktisk Råds dagsorden, det synes jeg faktisk er en positiv historie. Jeg ved, der er nogle pladsmangler ved bordet nogle gange, men politikudviklingen har været meget mere positiv i de sidste 10 år end tidligere, og meget mere fælles. Og det er den vej, vi skal have, især der, hvor der er særlige grønlandske interesser på spil. Det ligger også i de forskellige... Jeg kan aldrig huske, hvad den er kaldt. Ja. Som fører frem til den her. Brine Buus, Grønlands Erhverv. Tak for meget spændende oplæg. Jeg hæfter mig ved, at du sagde, at vi var alene mod Rusland i drøftelsen om
om kontinentalsoklen. Hvad kan vi gøre for at styrke vores forhandlingsposition der? Det er lidt om vores langsigtede økonomiske interesser, så på den endnu mere korte bane. Hvordan kan Danmark Grønland samarbejde om at styrke vores position som kyststat i de forhåbentlig kommende drøftelser om det meget værdifulde pelagiske fiskeri på østkysten? Det er sådan meget konkrete ting. Det handler om mange penge. Første spørgsmål. Nu venter vi jo. Der er nogle forskellige ting, som jeg kunne overveje at tage med. Det første er, hvis vi starter med sokkelafgrænsning. Der har russerne afleveret et krav, og Danmark og Grønland har afleveret et krav til sokkelkommissionen i New York. Jeg har faktisk selv siddet i New York i den afdeling, som havde det under sig. Der er et kapacitetsudfordring, som betyder, at de krav, de bliver behandlet relativt langsomt. Jeg tror, hvis ikke der sker et eller andet med at forbedre det, så kommer det til at gå ret lang tid, før vi ved, eller rettere har fået det blå stempel for, at de videnskabelige beviser, vi har fremlagt for, at der er sammenhæng med den grønlandske sokkel og ud under det arktiske, eller polarhavet, at den blåstemplingen, den kommer først en gang i det næste tid. Og russerne kommer tidligere, og de indleder deres første krav tidligere, end vi gjorde. Så det første er, kunne man gøre noget for at spille den der kapacitet op i sokkelkommissionen, som mødes i øjeblikket 6 uger om året, men måske ikke se, om de kunne mødes noget oftere. Det næste er at tænke over den afgrænsning, der var mellem Norge og Rusland. Den forhandling, den tog 40 år. Det gjorde den, fordi der ikke rigtig var nogen interesser på spil i lang tid, fordi der ikke var nogen fleksibilitet på verden, norsk eller grønlandsk side, norsk eller russisk side. Det kom der pludselig, da der opstod nogle muligheder for økonomisk gevinst ved at få trukket en streg på landkortet. Så hvis man nu tænker over det som fortilfælde, så er det nok nogenlunde samme situation, der vil være et stykke tid. Men man kunne måske spise situationen op ved allerede nu at tænke over, om det var en god idé at have nogle forpostfægtninger med Rusland om det her. Sætte sig ned ved et bord og begynde at tale om, hvordan skal vi håndtere det her til. Så kan man korte den periode af, som ellers vil være, kan vi sige, lukket ned i, imens vi venter på sokkelkommissionen. Nu har jeg altså glemt, spurgte du om to ting? Ja, det gjorde du. Det kunne jeg også godt tænke mig, nu talte Erik om det moratorium, vi har fået etableret i Polarhavet for at sikre, at de levende ressourcer, der er der, de bliver der så længe, de ikke rigtig er tilgængelige, og der er i hvert fald ikke er tredjeland, der fisker dem op. Men på et eller andet tidspunkt ville det være rart, hvis der kunne være en bæredygtig udnyttelse af de ressourcer. Og derfor så kunne man jo tænke over, skal vi allerede nu begynde at tænke over, hvordan kunne en reguleringsmekanisme se ud, hvor man sikrer, at dem, som har rettighederne, de også fik de kvoter, der skulle til, men på en bæredygtig måde. Så de tanker kunne man begynde at kigge på allerede nu, selvom det måske først er lidt længere nede af banen, man gør det som et eksempel på muligheder for at udnytte vores status som kyststat. Kåre Hansen, Bæredygtighedsfonden her i Nuuk. Jeg hørte din omtale af klimatopmødet i Paris, og det var ikke sådan helt rigsfællesskabets holdning, jeg hørte dig sige der. Hvad sagde jeg, som var i strid med det? Du sagde, at det var en god omtale, og som blev godt modtaget. Det blev den altså ikke her i Grønland. For politisk side blev det meldt ud, at der manglede simpelthen, at Inuit havde fået nogle særlige hensyn, så at de stod uden for de her klimaafgrænsninger og skulle være med i kvoteordningen. Lige nu, der nærmer vi os fristen for, hvornår man skal melde ind til den nye klimaaftale. Og i WWF, der er vi så lidt bekymrede for, om Grønland overhovedet har tænkt sig at lave nogen som helst commitment til den her kommende aftale. Og her i Grønland er vi jo virkelig et offer
mærker det virkelig, vores fangst og vores fiskeri, det ændrer sig. Og derfor synes vi også, at vi skal forpligte os herop. Og jeg vil gerne høre, hvordan det går med at få lavet en fælles holdning for Danmark og for Grønland, og om der er velvillighed fra Grønlands side, fordi det virker med noget ud her i Grønland, om der sker noget på det her område, og på hvilket niveau vi skal være med, fordi vi synes jo helt klart, at vi skal være med på et eller andet niveau. Jeg tror, jeg har Erik Hentini som baghånd her. Men jeg vil starte med at besvare, hvad jeg sagde. Jeg tror faktisk, jeg fik sagt, at der var ikke nogen ideel aftale, men det var dog sådan, at alle verdens lande bandt sig til at begrænse udslippet. Nogle af dem, og der hvor jeg kommer fra til daglig, kan man diskutere og indgribe med begrænsningen. Men hvis man kigger på f.eks. Indiens indmeldelse, så er der alligevel noget, som vil omkalfalde det indiske samfund. Det kommer bare lidt senere. Jeg ville da hellere have set, jeg har arbejdet med det her længe, også op til konflikter og sådan noget, en meget mere håndfast aftale end den, der var. Men jeg synes faktisk, man skal også huske på, at det gode, det bedste kan være det gode, sværeste fjende. Og hvis ikke vi havde fået den her aftale, så ville der slet ikke være nogen... Det er i forhold til Grønlands konflikt? Ja, men den anden del af det, altså der synes jeg, hvis man nu ser overordnet på det, det er også noget af det, som jeg synes er lidt interessant, at hvis man tænker over betydningen af udslip forskellige steder i verden, så er det sådan som et overordnet synspunkt, og ikke som et dansk synspunkt. Så er det nok mere i USA og Kina og Indien og en industrialiseret del af verden, at det vil få en stor effekt, hvis man gør noget for alle. At man så har sat fokus på, at der også er, at hele at det skal være en global ordning, hvor alle skal gøre det, det anerkender jeg. Men jeg synes bare, at man også kan huske på i den sammenhæng, at der er nogle steder, hvor det har en væsentlig større effekt end andre. Og Danmark ligger sådan set sammen som rige faktisk rigtig godt på hvad vi allerede har gjort, og vi gør fremadrettet for at medvirke til at begrænse temperaturstigningen til forhåbentlig 2% i 2050. Men ja, kan du sige noget om de indtagelser? Ja, det du kan sige nu, det er lige på det første, men jeg vil sige, gennem hele fasen, og også sidste gang, der har der været et glimrende samarbejde mellem Danmark og Grønland hele vejen frem, også på helt overordnede ting. Det må man sige, at når vi er frem til målstregen, hvor det så er, der har været nogle overvejelser også i Grønland om, at man går tilstrækkeligt vidt i forhold til spørgsmålet oprindelige folk, er teksten tilstrækkeligt, og hvordan var der. Altså, der må vi sige, så er kompetencefordelingen og selvstyrelov og andet, at der bliver det så selvfølgelig en grønlandsk beslutning, og man i sidste ende, hvordan vælger man at lægge sig der, som vi har fuld respekt for. Så det er faktisk, at man siger på den overordnede, det er jo ikke fordi, der er store uenigheder om, som Peter siger, på de helt store klimamål. Men når vi kommer frem til de andre, hvordan vægtningen var, så var udfaldet, som du siger, og så i sidste ende en grønlandsk beslutning, hvordan man lægger sig på den. Så det er vilkårene, men det er fint. Så resultatet bliver så. Skal jeg gøre det på dansk, eller kan jeg også gøre det på grønlandsk? Ja, det er det, du kan gøre det. Jeg kan også gøre det på dansk, hvis det er. Det er lettere for os. Kan jeg prøve på min keyboard en dansk? Okay, godt. Ja? Jeg tror først, at jeg gør det på grønlandsk. Sjuslomik, pjørsen midt og sin metal, en etab i dag derude. Kvarni, så kan der sige, at du er en lille dag, og så er også en kisse, når kassen er lavet på dag, og vi sælger at du er om, der kan sige, at man er så rigtig, så er der til mit dag, der kan stå. Der er meget rejert, så kan nok give sig tid, så du kan du også have noget, at vi skal nok prøve at se, at vi har også haft en nok en nat, der er sådan nær og sjovne. Martin Lidegaard, nu er jeg i Sørgetilsynet, i nu er rigtig ind, og du har sagt om, at Nesvøret Kranler er sjovt så bak, det ser i Danmark, når det er så sjovt, at jeg ikke sagt på mig, men det ser jo januar sidste maj i 2014, nemlig. Jeg kunne nok gammel, at Kranler er sjovt, at Nesvøret er sjovt, at
Renault, garagen der. Den markedet nu er ser ud på det sikker, vi har også haft en natt til natt ud, præsident i USA, præsident i Mutambar og Kina, præsident i der er til jer nummi, så kunne jeg til at være over og der er meget dygt at sælge. Hvor er Peter Taksøy Larsen, han har til jer og sagt, og jeg også kan nok gøre sådan, at den markedning har også fast ved nok en natt. Så der er meget dygt, han var. Så hvor er det, hvor er det, så kunne jeg nok gøre sådan, at jeg kan ikke, men bare så sælge, du kan nok. Når jeg bare tog tiden og så, hvis jeg kunne udgive 2015 med initiativet, der er det ikke bare et initiativ, der er den 31. informativet, at gå sammen, der er sit put, du er jo som initiativet, der er et mit der i 8. Og så er det der udgive, men der er sådan set, du sagde, at initiativet er blevet med sig, der er vel så, der er stedet, der er vi som har haft på ham, udgivet, der måske også have mit barn, i bedre, når du er en film, du sagde, så hurtigt du, Ukiu tiu itu juga itu sudah kacik ini semua kayak tu cakap kan nampak tu juga. Tapi saya punya awak pun kasih nangi nak menurut saya ni lakukan cakap nak menurut saya ni boleh jika kan tak boleh minta bersatu nak kasih nangi. Tapi saya ni tu, wah dah ni nak orang yang kacik ini kasih tu tahu semua. Jeg hedder Per Aarhus Petersen. Jeg er medlem af Inatsisartut. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg skal tilbage i historien, men jeg kan da i hvert fald huske, at den 4. januar sidste år eller forrige år, der havde daværende udenrigsminister Martin Lidegaard en historisk udmelding, officiel udmelding, da han meldte ud den 4. januar i Søndagsavisen, at Grønland havde en afgørende rolle i dansk udenrigspolitik. Det gav adgang til Det Hvide Hus i USA og til præsidentboligen i Kina, så det siger sig lidt til sig. Og Peter Taksøy Larsens rapport og udmelding, jeg ved så ikke om de helt harmonerer med pressens beskrivelse af det, men der blev der sagt, at hvor du havde anbefalet den danske regering, at de skulle sende, i stedet for at lave en masse andet i den tidligere del af verden, der skulle de sende, jeg ved ikke hvor mange diplomater herop til Grønland for at varetage interessen her. Men altså, der er også en ting. Jeg kan se på, det, på nogle af de oplæg, som du eller I kom med, der er der samarbejdsmuligheder op til 20-30 år, vi taler om her. Men altså, her sidste år, der havde vi det tabt ud af 31 mindre, men der var der 25, der stemte for en oprettelse af Grundlovskommissionen. Og Grundlovskommissionen kommer vel med en eller anden anbefaling, som skal til afstemning hos befolkningen. Og det betyder jo også, at så taler man om incest i Grønland. Hvordan harmonerer det med det her? Er det noget, man har taget hensyn til? En anden ting er jo, at samhandel og udenrigspolitik kører unægteligt sammen. Det er to ting, som ikke kan splittes ad, og det er den konflikt, vi hele tiden støder på i godsøjne rigsfællesskabsnavn. Så det er en hemsko uden lige i mine øjne, og hvis det er, at man skal bevæge sig ud af det, så bliver det nødt til at være nogle indrømmelser. Et godt samarbejde er altid baseret på min situation, ikke min situation. Det kan man altid huske på. Ja. Det sidste kunne jeg godt tænke mig, at du uddybede lidt, for det er jeg ikke helt sikker på, at jeg er fanget, men de to første pointer vil jeg gerne kommentere på. Jeg mener sådan set, jeg ved ikke om Martin Lidegaard, vores tidligere udenrigsminister, har givet det lidt kraft i skruen. Jeg er meget enig i, at kongen i Danmark har en anden status, når vi er samlet i rigsfællesskabet, end hvis vi kun taler om Syddanmark. Og at det betyder noget for vores mulighed for at være interessante samarbejdspartnere. Vi er mere interessante strategisk, fordi Grønland er en del af rigsfællesskabet. Det er for mig ikke noget, der skal stilles
spørgsmålstegn, men det er afgørende betydning for, om statsministeren kommer til middag i Det Hvide Hus. Det kan man så formulere på den ene eller den anden måde, men der er ingen tvivl om, at Danmark har en større betydning i USA, fordi Grønland er en del af Danmark, eller Grønland. Den anden pointe, altså det tror jeg sådan set ligger i den udvikling, der har været, at vi går ind for folkenes selvbestemmelse i Danmark, og der har været en bevægelse fra 53 til over hjemmestyreloven til selvstyreloven. Og hvis det skulle udvikle sig på den måde, at Grønland besluttede for at være selvstændig, så er det jo en grønlands beslutning. Det som jeg synes, det er, og det har jeg tænkt mig at skrive i min rapport, at jeg tror, at vi i rigsfællesskabet står stærkere end hver sig. Og at det skal vi derfor værne om, i hvert fald gøre, hvad vi kan for at sikre den sammenhedskraft, som vi giver mulighed for at styrke ud til. Men hvis der er et ønske om grønlandsk uafhængighed, som kommer på tværs af de her ting, så er det jo noget, som skal beslutes af den grønlandske befolkning. Det sidste point, den kunne jeg godt tænke mig, at du lige prøver at uddybe, fordi jeg er ikke sikker på, at jeg forstår den her skisma i en grønlands samme kontekst mellem samhandel og udenrigspolitik. Det jeg prøver at sige, det var...